Hej, i dag vil vi analysere to artikler ud fra nyhedskriterierne. Den første vil vi tage udgangspunkt i, er en fra dr.dk og omhandler orkanen Sandy. Orkanen er et aktuelt emne, da det har været omtalt rigtig meget i nyhederne for tiden, selvom det faktisk ikke rører os, der befinder os uden for Amerika, eller er berørt af orkanen. Den er skrevet for nylig og kan findes på internettet, hvilket er nogle af de faktorer, der gør det til en aktuel artikel. Da artiklen er aktuel, kan den dog hurtigt blive erstattet af en ny eller større nyhed, hvilket også karakteriserer en aktuel artikel. Artiklen gør også brug af følelsesmæssige appeller, blandt andet ved at bruge nogle udtalelser fra de personer, der var indblandet. For eksempel udtrykker et af de ofre, der var, "Vi kommer til at dø her", hvilket er en meget stærk udtalelse. Den anden artikel, vi har valgt at tage udgangspunkt i, handler om det stadig voksende antal af gymnasieelever, der har behov for psykologhjælp. Denne artikel er væsentlig, da den omhandler en problematik, vi kan relatere til. Samtidig med det foregår den i Danmark. Gymnasieelever bliver i stor grad påvirket af det pres, der hviler på deres skuldre. Samtidig med det kan de lide af præstationsangst og depression. Eksperter mener, at skolepsykologer vil være en god investering, da det vil få flere elever til at gennemføre en gymnasiel uddannelse. Konflikten er dog, hvem der skal finansiere det, og debatten går på, om det skal være samfundet eller den enkelte.